er virkelig mange, der har skrevet til mig og stillet spørgsmål om menstruation. Man er meget ung, når man får sin første menstruation. Så kan sådan nogle bind her godt synes sådan lidt store og træls. I mit nye program om menstruation. Jeg købte et voksenbind. Ja, de er lavet til voksne. Men det skal laves om, synes en ret sej pige, som I skal møde nu. Der er endnu en pose herovre. Hun har købt et voksenbind. Ja. Og hvis nu at man er meget ung. Det er faktisk bare, at dem her. Det skal man jo bruge, når man har sin menstruation. Og trusindlæg, der er mindre end bind, duede heller ikke. Og faktisk så kommer den første menstruation tidligere. Og hvis nu det er fra 8 til 5. Jeg hører historien bag det, og nu tænker jeg ikke, hvad fanden i helvede sker der.